Velkommen til, og i dag skal vi finde ud af, om vi to, Kamal og jeg, er klogere end en 4. klasser. Det bliver rigtig spændende, fordi det er meget lang tid siden, vi går i skole. Men det er ikke, fordi det er de sværeste spørgsmål. Så om det bliver udfordrende, det bliver spændende at se. Det er i 3 forskellige fag, vi bliver skiftet. Du og jeg. Det er i matematik, historie og naturteknologi. Jeg synes bare, at... Må jeg spørge om noget? Ja. Er der naturteknologi i 4. klasse? Ja. Sådan, Noel. Det er der i 3. klasse. I natur? Noel, hvad er naturteknologi? Man lærer om naturen og knogler og alt sådan noget i kroppen. Ej, Hvornår gjorde vi det? Hvornår gjorde vi det? Det er naturknogler, det kan du. Det skal du kunne. Naturknogler? Ja, hvor ligger albuen? Men hvornår har vi lært det? Vi havde håndarbejde i 4. klasse. Vi har sløjt. Sløjt? Ja. Har I sløjt? Nej. Har du aldrig haft Men lad sløjt? være med at prøve at redde dig selv nu, Kamal. Det er en 4. klasse, du Nej, jeg skal nok vinde, men jeg tænker bare, okay, hvor er vi henne i 2050? Vi starter med matematik. Noel, er du klar på det? Ja. Kamal, er du klar på det? Det ved jeg ikke. Okay, der er ikke nogen lommeregner. I har et stykke hæfte foran jer. Jeg mangler blyant. Noget mælk, en madpakke, en blyant. Det får du her. Tak. Jeg starter med at stille jer et spørgsmål, og så kan I regne det ud. Og når I har svaret, så må I godt tage hånden op. Og vi starter selvfølgelig med matematik. Har alle forstået reglerne? Ja. Sådan, Kamal? Ja. Yes. Hvad er 21 gange 8? Som sagt, så er det ikke for at retfærdiggøre Kamal og jegs position. Det er jo længe siden, vi går i skole. Men man skal lige ind i varmen, ikke? 21 gange 8. Jeg ved godt, hvad det er, men jeg gider ikke at sige det. Og man tager hånden op, når man tror, man har svaret. Ja. Okay. I gjorde det på samme tid. Noel, du får selvfølgelig lov til at starte. 168. Det er rigtigt. Sådan. Og Kamal, hvad siger du? 168. Det vil jeg gerne se. Det er fint. Der står 168. Ja. Fordi, kig min øjne. Ja. Men næste gang, Kamal, så for at skrive det i den samme Nå, okay. linje. Men jeg har altid fordi det ligner, at du har lagt en 0 ved 0. Nej. Så det ligner et 8 tal. Nej. 160 er heller ikke slemt, hvis du har skrevet 168, tror jeg. Okay. Det er det, jeg har skrevet. Ja. Vi tror på dig. Ja. Det står 1-0 til Noel. 100%. Okay. Lukas og hans 2 venner køber en isboks til 24 kroner. De vil gerne dele regningen lige til, så de betaler lige meget hver. Hvor meget skal de betale? Noel? 8 kroner. Ja, det er rigtigt! Hvor er det fedt, det her! Noel, har du hørt spørgsmålet før? Nej. Ja, okay. Har du noget at svare på det? Ja. Hvad vil du sige? 21. Men det er fair, Kamal. Det er derfor, du når langt i livet, fordi du er ærlig. Ja. Fedt. Men 2-0 til Noel. Ja. I matematik, så tager vi den sidste. I matematikfaget. Okay. 53 minus 18. 35. Skal jeg hånden op? Yes. Kamal har hånden op først. 35. Det er rigtigt. Noel? 35. Jamen, det er også rigtigt. Ved du hvad? Så står den 2-1 til Noel i matematik. Det er rigtig, rigtig flot arbejde, Noel. Du er faktisk meget Brains. Bro, hun går i 4. 4. klasse er tung at arbejde med. Ja, De er det er også dygtige. rigtigt. Prøv at se hende. Hun er rigtig skarp. Ja, det er hun. Men jeg kan godt forstå, at du flexer. Okay, så går vi videre til historie. Og nu står føringen 2-1 til Noel. Hvilket er rigtig flot. Jeg synes faktisk, at vi skal give hende en hånd. Og så skal vi til det næste fag, som er history. Historie, som er noget af det vigtigste, man lærer i skolen faktisk. Historie er det, der har dannet os, det er det, der udvikler os, det er det, der fortæller, hvordan alt har været. Så er I klar begge to? Ja. Til at stille et spørgsmål? Ja. Det er 3 spørgsmål i alt. Ja, og det handler også om at svare hurtigt. Det handler om at tage hånden op. Okay. Hvem var den første konge til at regere over Danmark? Ja? Jeg har svar. Okay. Christian den 4. Jeg forstår dig, men det passer ikke. Hvorfor den 4? Hvem var den første konge? Han siger Christian den 4. Bare lige så alle er med. Første konge, Christian den 4. Han var i hvert fald populær. Det var han. Indeed. Personen har 3 navne.
Kong Christian Frederik. Nope. Jeg kan give et til hint. I et af de 3 navne er gamle med. Kunne I give os måske sådan... Det er det, altså prøv at forestille dig, hvis det var en 4. klasses optagelsesprøve. Du har siddet med alle de her, du har også stået sådan der. Men jeg forstår det er godt, jeg har dansk pas. Jeg har ikke selv kunne svare på det der. Nå, hvis jeg skulle tage den der danske pas-test, jeg var på røven. Det er du har røget. Nå? De har sendt mig direkte til Somalia. Det er nederen, det der Noel. Ja. Det er rigtig nederen. Jeg troede sådan, vi var på samme båd Nej, her. altså det er ikke Noels... Jamen, Noel har svaret. Har du det, Noel? Undskyld, jeg kigger over ved dig. Hvad er svaret? Gorm den gamle. Ja, det er rigtigt! Hvad sagde du? Gorm den gamle! Gorm! Gorm den gamle! Der står det 3-1 til Noel. Det kører for dig. Nå, så kommer næste spørgsmål. Og Gorm den gamle? Gorm den gamle, ikke Christian den 4. Gorm den gamle? Ja. Men har jo ikke hørt om Gorm den gamle. Det har hun. Det har Noel. Ja. Næste spørgsmål. Det er stadig inden for historie. Ja. Hvilket dyr var ansvarlig for pesten? Prøv lige at sige det igen, jeg var Hvilket dyr var ansvarlig for pesten? Altså, hvilket dyr gjorde, at pesten kom? Jamen, kan du uddybe, hvad pest er? Pesten? Ja. Okay, pesten, det er jo den sygdom, der ikke? dræbte rigtig mange Ja, mennesker. det er rigtigt. Okay, ja. Altså, hvilket dyr var det, der gjorde, at pesten kom? Nej, jeg ved det ikke. Det er dyr, som er på et græs, i hvert fald. Det er statsgaranti. Yes. Men lige kan det flyve? Jeg kan godt give et hint, hvis I begge er enige. Skal jeg give er et du hint? enig? Ja. Skal jeg... Okay. Vil vi have et hint begge to? Ja. Dyret kan ikke flyve. Ja, det vidste jeg godt. Okay, så må du også få et hint. Ja. Det lever ikke på græs. Det lever ikke på... Hey, jeg har den! Hun har et... Nej! Det havde hun. Det kan du ikke! Jo, det kan hun godt. Kom. Noel. Rotten. Ja, det er rigtigt! Sådan! Rotten pesten, dog. Det er rigtigt. Så står det 4-1 til Noel. Kamal, jeg siger det nu. Hvis du ikke svarer på den her, så har du tabt, men så kan du i det mindste nå at bare redde din shot off. Okay. Sidste spørgsmål inden for historie. Ja. Er I klar? Ja. Står 4 til Noel. Hvad hedder det alfabet, man brugte under vikingetid? Romertal. Nej. Noel? Egyptisk tal? Nej. Romertal, nej, vel? Det er tal jo. Alfabet i vikingetid. Hvad hed det alfabet? Vi kalder det alfabet i dag. I vikingetiden hed det noget andet. Jeg kan give jer et hint. Ja. Det starter med R. Jeg melder pas. Du melder pas. Vil du have lidt tænketid, Rune? Ja. Noel? Okay. Det starter med R, og det slutter med R. Nu kan jeg give jer flere hints. Ja? Runder. Ja, det er rigtigt. Hvad sagde hun? Runder. Giv det en hånd. Hvad sker der, Shababs? Gå i 4. klasse. Det står 5-1. Noel, let's get it. Sejt, Noel. Så står den 5-1. Det vil sige, Kamal, du kan ikke vinde over Noel, men du kan redde din shot-off. Okay. Ved at komme tættere på scoringslisten. Nu skal vi over til naturgeografi. Undskyld, naturteknologi. Ikke geografi. Ja. Runer. Ja, men altså... Jo, det var, du vidste heller ikke. Nej, jeg vidste. Alle de her 3 historier havde jeg ikke vidst. Jeg har heller ikke klaret mig. Men det behøver jeg ikke at sige til kameraet, jo. Men det får de jo bare bevist, når det er der Ja, her. det er jo mig, der er efter dig, så er jeg også på gø. Nu skal vi til naturteknologi. Noel, som sagt, tillykke. Du har vundet. Ved du hvad, du får sgu lige en high five. Hvis du kan, så skal du svare med endnu mere i de her 3. Okay. Yes. Kamal, som sagt, reddet shot off. Naturteknologi. Vi kommer med første spørgsmål. Hvilke temperatur koger vand ved? 60 grader. Nej. Hvorfor kigger du på os? Ja, 100 grader. det er rigtigt. Det er 100 grader, Noel. Flot. Giv hende en hånd. Kamal sagde 60, Noel sagde 100. Det vil sige, det står 6-1 til dig, Noel. Du har vundet 6 gange over ham. Han har Jeg ved vundet ikke, om jeg kan lide dig. 1 gang. Så går vi til næste. Hvor hurtigt kan en strus løbe? Er det sådan i kilometer i timen? Ja. Okay. Jeg siger 70 km i timen. Har du hånden op? Ja. Du siger 70 km Ja. i timen. Hvem havde hånden op først? Havde hun det?
Jamen, prøv at høre. Du har ikke hånden op. Du skal tage Jeg hånden. gør jo sådan her, bror. Jeg har sagt mit svar, og jeg gjorde sådan her. Ja, men... Jeg kan jo ikke gøre sådan her. Jeg er en voksen mand. Det kan jeg ikke. Det er ligegyldigt, hvad folk siger. Du er klasselærer. Ja, jeg vælger Noel. Det er jo nederen at vælge Det er Noel. lige meget, bare lad ham. Det er lige meget. Er du sikker? Ja. Tak, Noel. Tak. Så hvad svarer? Hvad siger du, Kamal? Jeg siger 70 km i timen. Hvad siger du? 70. Det er rigtigt, det er 70 km. 6-2 til Kamal. Tak, Noel. Ja. Giv mig en hånd. Altså, Klap lidt højere. Flot arbejde. Så tager vi sidste spørgsmål. Hvis du svarer på den her, så har du ikke reddet din shut-off, men du kan stadig gå ud herfra. Okay. Og for nu af skal man have hånden helt op. Ja, tak, Noel. Okay, hvor mange kontinenter findes der på jorden? Kontinenter, de er røde, ikke? Kontinenter, det er, du ved... Nej, de er røde. Nej, det må du ikke, Kamal. Jeg skal forklare, ligesom når du siger, hvad pesten... Nordland, Ja, kontinenter er for eksempel Europa. Ja? 7. Ja! Hvor du vil, mand! High five! Vinderen er Noel. Hun går ud herfra med 7 point. 3 rigtige i matematik, 3 rigtige i historie, eller 2 rigtige i matematik. Prøv her, du gav ham 2. Det er fandme stærkt, Noel. Rigtig godt arbejde. Kamal, 7-2. Bare lidt sidste spørgsmål, inden vi runder af. Nu er det min tur lige om lidt. Hvordan har du det? Blandet følelser. Sådan lidt... Jeg, sådan, du ved, jeg kan godt lide hende, men jeg kan ikke lide hende. Okay. Og så synes jeg bare, at der er fremtid i de unge og lys. Altså bare det der med naturteknologi. Det er jo derfor, vi er, som vi er. Vi havde jo sløjt op til 7. klasse. De er naturteknologi i 4. klasse. Hun sagde den 3. klasse. Så der er bare det... Jeg vil bare sige, at det danske folkeskolesystem gør det rigtig godt. Jamen, så vil jeg sige... Eller er det privatskole, du går i? Ja. Jeg gik også på privatskole. Jeg kunne ikke det der. Jeg gik selv. Kan du se? Hvad hører det? Så er det min tur mod Noel. Noel, selvom vi er rigtig gode venner, nu er det mig mod dig. Ja, men I kender allerede til proceduren. Vi har Noel mod Hav. Og Hav er God kamp. Tak. hen for at sige god kamp. Vi starter med matematik, ikke? Vi starter med matematik, folks. I kender reglerne. Det gør du i hvert fald. Det er hænderne op. Først får lov til at svare på spørgsmålet. Hvad er 17 plus 124? Jeg har hånden op. Ja, Havsi. 141. Hvad siger du? Ja, det er det samme som ham. Ja. Han har ret. Undskyld, Noel. Sofie vil gerne sy gardiner til sit soveværelse. Hun har 2 vinduer. Til hvert vindue skal hun bruge 2 stykker stof, der hver har 120 cm stof. Hvor mange centimeter skal hun bruge i alt? 2 vinduer, ikke? Jeg gentager det igen. Til hvert vindue skal hun bruge 2 stykker stof, der hver er 120 cm stof. Hvor mange centimeter skal hun bruge? Noel? 240. Nej, jeg har den. 2 sekunder. Vent, 2 sekunder. Det er ikke korrekt. Ja. 480. Det er rigtigt. Hvordan vidste du det? Fordi at 240 er det første svar, man tænker. Ja. Men Så det er bare dobbelt op? Det er jo 2 vinduer, 2 gange stof. Ja. Så det er sådan et trickspørgsmål. Det var et trickspørgsmål. Ja. Det er fandme godt klaret. Men du er rigtig dygtig, Noel. Tak. Og du går i 4. klasse, og jeg står og jubler sådan her. Er du ikke stolt af mig, bror? Ja, low-key. Low-key? Ja. Hvad hedder det? Du har lige tabt 7-2, brother. Ja. Hvad står den her? 2-0. Ja, det er rigtigt. Hvad er 25% af 12? Shit. Ja, den er fast. Ja. Spiller 3. Det er rigtigt. Det er rigtigt. For your service. Det var så alt, hvad vi havde for matematik, og indtil videre så fører Hav 3-0. 3-0. 3-0. Noel, har du lyst til at lægge en kommentar? Nej. Nej. Jeg har ikke noget tid.
Det er så fair. Vi ruller videre til historie. Er I begge to klar? Ja. Ja. Hvor blev OL holdt i gamle dage? Altså, de olympiske lege, ikke? Ja, jeg ved ikke, om der er noget andet i OL. You go, girl. Det er Frankrig. Nej, desværre. Ja? Grækenland. Hvad sker der? Skal man nævne by? Ja. Athen. Ja, tak. 4-0. Så der er stadig håb for min generation. Hvornår fik kvinder stemmeret? Folk bliver sure, hvis man ikke kan den her. Ja, 1920. desværre. Noel, er du ikke frisk på et hint? Jo. Ja, ikke? Bare sig, er det 1800-tallet, 1900-tallet? Det var efter en stor verdensbegivenhed. 1900-tallet. Det var efter en stor verdensbegivenhed. Jeg har det. Ja. Jamen, vi skal sgu da have et bedre hint. Der står Men det store er 1900-tallet. verdensbegivenheder. Det er 1900-tallet. Det er 1900-tallet? Ja. Men hun har hånden op lige nu. Så vi Du vil bare gerne have, at jeg taber? Nej, absolut ikke. Okay. Men, Ja, hun har hånden op før mig. Jeg har også gættet forkert. Ja, men må jeg lige spørge noget? Hun har hånden op først. Du tog hånden op nummer 2 gange, ikke? Ja. Jeg vil gerne høre dit først, og så tager jeg hende, men hun vender stadig, hvis hun rammer. Okay. Hvad siger du? 1914. 1914. Vent. 1915. Nej, det kan jo ikke være rigtigt. Ej, hallo. Ved du hvad? Du fortjener ikke den her mælk. Okay. Nå, vi går videre til den næste. Men hey, du kører. You go with the flow. Ja, det står 4-1. 4-1, ja. 4-1. Nå, er I klar til næste? Sidste Ja. faktisk i historie. Kom. Hvad var enevældet i Danmark? Hvad betyder enevenner? Ja, godt spørgsmål, søster. Jeg ved det heller ikke. Hvad var enevældet i Danmark? Hvad er enevældet? Hvad var enevældet i Danmark? Vi forstår ikke spørgsmålet. Du forstår det heller ikke selv, jo. Ja. Nej, vent lidt. Nå, men fordi det næste, jeg kommer til at sige, er svaret jo. Man kan ikke sige, hvad enevældet betyder. Ja, jeg er på samme det måde. er at bestyre noget-agtigt. At bestyre noget. Hvad var enevældet i Danmark? Det er at bestyre noget. Så har jeg svaret. Ja, hvem har hånden op Det der? havde jeg. Okay, Ej, okay, du får den. det er lige meget. Fortæl. Nej, du får den. Kongen. Ja. Ja. Havde du tænkt dig at sige det så? Ja. Okay. Jamen, ved du hvad, hun Nej, får hun point. får point. Hun får Du point. får et point, Noel. Det gør Okay, du. tak. Det gør du. Så 4-2. Ja, 4-2. 4-2. Nu skal du have 3 i træk, Noel, for at vinde over mig. Alright guys, vi kører videre til det næste, og det er naturteknologi, som jeg ikke kan forstå, man har som 4. klasse, fordi det havde jeg ikke. Jeg havde håndarbejde, sløjd og idræt. De er bare længere frem, generationen her. Og det næste spørgsmål er, hvilket kemisk formel har vand? Hallo. Ja, jeg skulle bare holde øje med hende. Jeg holder H2O. altid øje med hende. H2O. Det er rigtigt. Jeg vandt. Men, Noel, der er stadig 2 point endnu. Der er Ja, stadig 2 point endnu. Hvilken by er Danmarks næste største? Det er som om, du ikke vil se min hånd. Ja, jeg vil gerne se, men jeg skal holde øje med hende. Noel, det er jo kun fordi, at jeg er rigtig god til naturteknologi. Ja. Jeg er faktisk rigtig god til det. Det er... Vi har København, Aarhus. Det er rigtigt. Altså, come at me. 4 klasser. Ved du hvad, jeg tager også 5. og 6. Hey, chill. 7. overvejer. Chill. 5. og 6. kommer også. Chill. Ja. Det er det sidste spørgsmål, det her, okay? ja. Beskriv vandets 3 former. Beskriv vandets 3 former. Ja. Ja. Hvis I tænker jer rigtig godt om. Det er jo mærkeligt. Jeg har jo lige sagt H2O, jo. Det har intet med det at gøre. 3 Vandets former. 3 former. Hvad kan vand blive til? Nå. Tænk jer rigtig godt om. I er skarpere end det. Energi. Bruh. De bruger der vindmølle, hvad hedder det? Man bruger der vand til... Men det er ikke, altså, du er ikke på sidespor. jeg ikke spørgsmålet. Du er ikke på sidespor. Er mig og Noel forstår det ikke? Det gør jeg ikke. Nej, jeg synes faktisk... Ved du hvad? Jeg synes, vi skal have et helt nyt naturteknologispørgsmål. Og ikke sige pas på den her. Fordi det er anden i træk, vi ikke forstår. Hvilket gør, at produktionen... Jeg vidste, du ville have den, Noel. Jeg vidste det. Noel, jeg står lige og kæmper for, at vi får et nyt. Nej, Noel går videre med den her. Gas. Ja, Flydning. ja. Og fast. Ja.
Det er præcis det samme, som der står der. Det er bare en anden slags måde at sige det. Ja. Er det det? Fuck, hvor er hun klog, mand. Hvis du kigger her. Vand i stamp, ja. Men det er et mærkeligt spørgsmål, bro. Det er ikke vores skyld. Hey, vi giver Noel et kæmpe hånd. Det er fandme flot arbejde. Og vi vil sige, at jer 4. klasser og jer derude, Godt arbejde. I er bare skarpere end os. Jo, skriv i kommentarfeltet, hvem vi skal udfordre. Ja. Vi har lige vundet over en 4. klasser. Ja. Let's get it, fordi du er til sammen. Ja. Forstår du? Ja. Så hvis der er nogle 5. klasser derude, der tror, de er klogere end os. Ja. 6., 7., 8., 9. overvejer vi. Husk at like, subscribe, skriv en kommentar, om I vil se det næste video. Se, hvad jeg også siger nu. Ja. Vi kan også udfordre 1., 2., 3. gear. Hvad så? Og I er ikke gang til at give Noel et hånd for at være med. Flot arbejde, Noel. Tak for det. Power Kamal, we out. Vi ses til næste video.